Jeg kan ikke engang finde ud af det. Du er bedre til den. Se, der er nogen der. Ej, jeg har lige skudt den op. Ja, vi lukker lige igen. Hun skal åbne rigtigt. Du kan godt mærke, at du har lige gjort det rigtig mange gange. Ja, du er dygtig. Så skal du bare lade være med at lukke den igen. Ja, sådan. Ja, den er der, Maggie. Maggie. Har du set? Ja, se der. Se der. Misen fatter intet. Lasse der også. Ja, du er sød farver, siger hun. Det lugter godbidder. Se. Maggie. Se det. Ja. Se der. Ja. Vi prøver at løfte den, så tror jeg bedre. Maggie. Det er nemmere på den anden side, ikke? Noget klog, mis. Ja. Sådan. Ja, du fik den. Så skal du spise den, inden du lukker den. Bare hvad? Dygtig Maggie. Dygtig Maggie. Ja. Det var godt, skat. Dygtig miskat. Ja. Skal du ikke have den anden også? Nej, Maggie. Dygtig. Ja. Dygtig miskat. Så. Er der ikke flere? Så. Hvad gør man så? Er der flere i den anden? Er der flere med i? Dybere, hvis jeg graver dybere, så. Der var heller ikke... Ej, der blev Nej. snydt. Ej, det var ærgerligt. Du Øv, må spise den Maggie. går, så. Ja. Øver. Fordi du åbner lidt dem, der du gør sådan lidt før tid, ikke? Det var den 10. Åh, okay. Maggie, du går lidt i selvsving nu. Måske den der. Har vi åbnet den? Ja, nummer 4. Måske den der, Maggie. Eller den der. Hvad med den der? Der var gået i. Så dygtig. Ja. Dygtig mis. Ja. Dygtig mis. Så, kan misen sige hej hej? Skal vi lige høre en meget sød lyd? Ja. Hej Maggie.